Sommeren 2021 er elbilen Ford Mustang Mach-E til salg hos de danske forhandlere. Men analyser viser, at 4 ud af 5 kommende Mach-E-ejere aldrig tidligere har sat deres ben hos en Ford-forhandler. Ford skal tale til helt nye målgrupper. Det gælder både de yngre generationer, såvel som det ældre segment, der hidtil har valgt de klassiske tyske premium brands. For at trænge igennem til det ældre segment mellem 40 og 50, valgte vi at fusionere det velkendte homeparty-format med kendte influencere som værter i eget hjem. Her blev den nye Mach-E prøvekørt, hvorefter Michelin-kokken Bo Bæk serverede mad til tonerne af live-musik fra Ida Kaur. Til de yngre allierede vi os med den danske skuespiller og amatørfotograf Alex Høgh, kendt fra blockbuster-serien Vikings. Vi udviklede et kunstprojekt med fotografier af fortidens tankstationer som ramme om fremtidens mobilitet. Samarbejdet kulminerede i en fanisering for pressen og andre influencere. Responsen var mere end positiv og bidrog aktivt til Fords mål. Allerede i kampagneperioden lå Fords mål for prøveture i indeks 213, og salgsmålene for Mach-E nåede indeks 170 ved årets afslutning. I kampagneperioden oplevede Ford den største brand awareness stigning blandt alle i et stabilt marked. Kendskabet til Ford som elbilsproducent ramte indeks 192, og ved kampagnens afslutning indtog Ford med et betragteligt mindre budget end konkurrenterne førstepladsen på listen over de mest kendte bilbrands i Danmark.